I Danmark skal vi frem til bronzealderen, før vi har bevis for eksistensen af oldtidsøl. I Egvedspigens grav har man fundet resterne af en gadedrik, bestående af hvede, tyttebær, moseporse og honning, som kan siges at være en tidlig forløber for vores dages øl. Porsen har givet drikken en snert af aromatisk bitterhed, ligesom humlen gør det i vores dages øl. Her på Bornholm der er vi jo meget glade for øl. Derfor så vil jeg gerne fortælle jer lidt om den proces, der sker inde på det bornholmske bryghus. Det første vi gør, det er at udvælge råvarer. På vores bryghus der udvælger vi kun råvarer med allerhøjeste kvalitet. Og med gode råvarer der kommer en god øl. Derefter laver vi kornet om til malt. Malt, det er korn, der har spiret og er blevet tørret og derefter ristet. Det kan bestå af både hvede, ro, havre, hirse eller majs. Den næste del af processen hedder mæskning. Det er her, vi koger malten under konstant omrøring, så malten på intet tidspunkt brænder på. Derefter begynder vi at tilsætte humle. Udover det tilsætter vi noget, der hedder klarurt, som får proteinerne i øllet til at klumpe sig sammen, og de falder til bunds, hvilket gør, at øllen den bliver klar. Derefter er vi endelig klar til urteseparationen. Det er altså her, vi skiller urterne fra, og kun lader væsken, altså øllet, være tilbage. Derefter er øllet klar til at påbegynde gæringsprocessen, og dermed også læringen. Læringstiden den er meget forskellig fra øl til øl. Den kan vare op til flere måneder. Vi plejer at sige, at øllet skal have den tid, der skal til for at levere den bedste kvalitet, hvilket ofte resulterer i en meget lang læringstid. Lagringen den foregår ved en temperatur mellem 0 og 2 grader. Ved at køle øllet ned til at lave en temperatur, sker der en udfældning af de stoffer, som giver uklarheder i øllet. Under lagringen opbevares øllet i kæmpestore tanke. Og den er nu klar til at blive tappet på flasker og serveret, for eksempel sammen med en god hældeflynder. God fornøjelse. 3 faser. Den første er så gærings- og åndingsproces. Her formerer gærcellerne så meget hurtigt, samtidig med at de forbruger ilten og de andre næringsstoffer, som urten indeholder. Det er også meget vigtigt, at vandets temperatur er et sted mellem 25 til 35 grader Celsius, altså lunken, fordi at, som vi også kender det fra f.eks. når vi bager brød, så bruger vi altså lunken vand. Og det skyldes, at gærcellerne bedst arbejder ved den her temperatur. Hvis temperaturen f.eks. er for høj, så dør gærcellerne, mens at de arbejder meget langsommere, hvis den så er for lav. Gærcellerne bruger især sukker i form af glukose, som de så omdanner til CO2, H2O og ATP som energi. Og den her proces, som står bag mig her på tavlen, den kaldes for en aerob. Den anden proces, den kaldes så for den primære eller den egentlige gæring. Her er ilten næsten opbrugt, og formeringen er også næsten stoppet. Når ilten den er opbrugt, så omdanner gærcellerne ikke længere sukker til kulsyre, vand og energi. Den vil i stedet begynde at danne etanol, som er et affaldsstof. Men den vil ikke danne særlig meget energi i forhold til, hvis der var ilt til stede. Denne proces kaldes for anaerob respiration. Hvis nu der var ilt til stede, til gengæld ikke den alkohol, så vil det jo ikke være en alkoholgæring. Gærcellerne genanvendes, men udskiftes efter ca. 10 anvendelser, da gærcellerne med tiden bare vil blive langsommere, og fordi man vil undgå, at en pludselig mutation i cellerne skal sprede sig. Den værste af alkohols påvirkning i kroppen er påvirkningen af nervecellerne. Nerverne de bliver nemlig lammet af alkoholen, og det gør en svimmel og ør. Oppe i hjernen får alkoholen svækket nervecellernes interferens, som sætter det hele på slow motion, og man bliver dårlig til at reagere, og det kommer også ind og påvirker ens følelser. Når alkoholen den kommer ned i kroppen, så optages 20% af alkoholen i mavesækkens slimhinder og resten i tarmen. Derfor kommer alkoholen hurtigt ud i blodet og ud til blodcellerne og når ud til hver en del af kroppen. Kvinder bliver nemmere påvirket af alkohol, da de indeholder mindre vand og mere fedt end mænd de gør.